Hej YouTube. I dag skal vi bare sådan sætte Movistar ud, og ja, så skal vi også bare se opdateringerne, og ja, så det vi skal tilbage, starte med at logge ind. Ja, som I kan se, har jeg mit scary outfit på. Som I kan se, mit scary outfit, og I kan også for eksempel gå ind og lave et look, hvis I gerne vil købe det. Altså, det er bare, hvis I gerne vil, så må I gerne købe det. Altså, jeg skal ikke bruge det rigtigt, men jeg har bare købt det for, ja. Men, så lad os komme videre. Okay, så lad os gå i gang med det. Okay, så nu skal vi først ind og tjekke opdateringerne. Der er kommet nyt VIP. Ja. Nu er der kommet normal VIP, så er der Elite VIP, og så er der Star VIP. Så er der også kommet sådan den her spargris. Hvis du er VIP, så kan du ligesom bruge den, og så når du for eksempel tjener nogle fames, så nogle af de fames, de rører herind, og så kan du så tømme spargrisen, og så kan du så få dine fames. For eksempel her, jeg er næsten level 18. Så ja, det er sådan noget, som ligesom, du ved, du får flere penge og flere fames, og så er der også kommet fame-magasin. Det er måske lidt gammelt. Jeg fik en autograf af Emma Au, level 55, fordi jeg gav hende en SH, en særlig hilsen. Ja, så det er også noget af det. Så ja, okay, nu tømmer jeg så ikke hele fame-magasinet, men og så inde på din profil her, så kan du også gå ind i gaver her, så er det også blevet opdateret her og modtaget alt det jeg har fået og alt det jeg har givet. Og så for eksempel så kan du også få en awards for de her ting. For eksempel, jeg har diamant i den her, jeg har diamant i den her, jeg har diamant i den her og diamant i den her. Og så kan du for eksempel se hvad du får for at klare den. Når jeg har set og bedømt 200 film, så får jeg 1250 fame. Så det er noget man også kan tjene fame af. Den her har jeg hentet. 52 er også på et look. Det kommer til at tage lidt tid. Brug 750 diamonds. Ja, jeg har heller ikke særlig mange diamonds. Køb 50 animationer. Køb 50 forskellige slags hår. Okay. Køb 40 på sko. Køb 70 underdele. Okay. Ja, så. Og så er det også blevet opdateret på dit værelse. Altså, de har Movistar Planet, de har taget nogle af dine ting, og så har de skiftet dem ud med andre ting. Altså, fordi der er kommet nye ting. Wow. Okay, sorry, det var helt proppet. Og så for eksempel her. Og så er der også nogle andre opdateringer. Sådan en Movistar Planet app. Der kan du så for eksempel på iPad. Det er lidt ligesom det her på computeren. På iPad'en, der tror jeg bare ikke, at du kan komme hjem hos folk. Og ellers men ellers så kan du for eksempel, du kan godt chatte og gå rundt i chatrooms og ja, så ved jeg ikke hvad, og så kan du spørge folk om, det kan man ikke altså, og så, okay, fuck det mand, ja, så, yeah, der er party, yeah, diamond party,
Starcons party. Og undskyld, humor, du ved. Okay, nu fik vi taget et lille party, så nu skal jeg altså nu skal I ikke bede om flere partier i det her part. Ej, det lyder lidt dumt, men diamantbutikken. Diamanterne, de er også ret nye, ja. Og så kan du, alle de animationer, der koster diamanter, dem kan du for eksempel købe herinde. Den her måske. Sparkle Dust. Ja, det vil jeg gerne have. Not alone. Men det betyder sådan noget der. Og så kan du købe diamonds. Det betyder at købe VIP plus Starcons plus diamonds. Så. Og der er meget mere. Der er også biograf. Der kan du være. Jeg har lige sat den på pause. Altså, jeg kan godt finde ud af at sætte musikken på pause. Det er ret let. Du skal bare trykke på skærmen. Altså, men ja, det var ja, så okay. Det var lad os prøve at tage en anden biograf. Lidt bedre musik, du ved. Den gider ikke. Det skal være noget, jeg kan lide. Okay. Det er interessant. Okay. Okay. Det er fandme Ariana Grande. Det kan jeg lide. Det der, det er noget, jeg kan lide. Det er Ariana Grande. Jeg kan lide. Ups. Jeg kom til at slette fanen. Ej, vi prøver lige igen. Okay. Lad os se. Vi tager den anden. Guldbiografen. Hvad er det? Det lyder ret. Okay. Lol. No. Det griner han. Ej, det er synd. Okay, YouTube, det var alt for i dag. Vi ses.